here in the open ocean, there is nowhere for the baitfish to hide. Hvad var det? Hvad var det? Det var en fugl. Den fløj lige ind i ruden. Døde den? Nej. Den vågnede, så fløj den igen. Fugle er så dumme. Tænk at flyve lige ind i en rode. Jeg tror, det er på grund af planterne. Jeg tror, den troede, det var en skov. Det er også en fin skov, vi har os her. Især din hvide blomst er blevet rigtig flot. Det tog lang tid, men den kan du være stolt af. The power of goal setting. You know, any success program that I've ever had the good fortune to go through, whether it be a good book, a good set of tapes, a good seminar, almost every single one talks about the power of goal setting. Hvad er der? Hvad er det for noget, du lytter til? Det er bare nogle gamle bånd. Det plejer du da ikke? Nej. Men det havde jeg bare lyst til. Helt ærligt, hvad var det for noget, du lyttede til? Det er bare noget, jeg har købt en gang. Jeg har aldrig rigtig fået hørt den, så jeg tænkte, jeg lige ville prøve det. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg tænkte måske, det ville hjælpe lidt.
Hvad er der? Bladene. De er helt hullede. Tror du, den er syg? Det er meget muligt. Planter kan nemt blive syge, ligesom mennesker, hvis man ikke passer dem ordentligt. Jeg skal nok gøre den rask. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, hvad der den fejler. Kom her. Jeg bliver nok nødt til at droppe det her indendørs skovprojekt. Hvad vil du så lave? Det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af. Det kan du ikke bare. De kan se det på dig med det samme. Du kan ikke skjule det ret længe. So we're going to start with our personal development goals. And I want you to imagine, who would you like to become? What would you like to do? Where would you like to go? What would you like to create in your life? What would be some skills you'd want? What would be some abilities you'd like? What are some character traits you'd like to develop within yourself? What would you like to master? Under personal development goals, obviously, are career goals. What are some goals you have for your career? What are some things you want to accomplish? Hvad tænker du på? Hvis du bliver herinde, så har du stadig mig og vores skov. Du skal lade mig være.